Det begynder at blive nat nu. Oh nej, den har set os. Den har i hvert fald set os. Der er kommet et kæmpe nyt monster til Minecraft, og det hedder Siren Head. Jeg vil velkommen til den her video her, folkens. I dag, der skal vi simpelthen udforske et monster, som spørger her inde i Minecraft. Det er nemlig sådan, at jeg har set nogle amerikanske videoer på YouTube, og der har de spillet sådan en mod, der hedder Siren Head. Og i dag, der skal vi prøve survival, så vi kan klare den her Siren Head. Og det er altså et monster, der spawner om natten. Og det skulle være rimelig hardcore at dræbe, så det er godt, vi lige har noget tid til at skaffe nogle materialer her, for vi skal være rimelig klar til at det her Siren Head kommer her. Og det vi nok skal have skaffet, det er noget armor og et sværd, for det her det bliver rimelig insane. Det er sådan en kæmpe monster. Det er mega højt. Og så skulle de lave sådan en høj sirenelyd, så lad os lige tjekke. Vi har vores lyd på okay høj. Det burde ikke være noget problem. Så oj, der ligger der lige lidt kød der. Det skal faktisk ikke engang bruge, for jeg har allerede en stack kød. Så det er ikke noget problem. Men folkens, ved du, vi kan lige hurtigt tage videoens random subscriber, inden vi kommer alt for godt i gang. Og i dag, der har vi Sara, som er videoens random subscriber. Og hvis I kunne tænke ligesom Sara, der kommer op på skærmen lige her, så skal I bare hoppe ned under videoen, tryk på subscribe, og tryk også lige på klokken. Så kan I være lige så ligesom Sara, og komme op på skærmen her. Jeg ved, at MC Kipro og Mr. Spyplan har begge to også prøvet at møde det her monster her i Minecraft. Og jeg tænkte, ved du hvad, de klarede det vist ikke helt for godt. Så jeg tænkte, ved du, okay. Lad os prøve at se, om jeg kan gøre det endnu bedre, eller om jeg er lidt ligesom dem, der får en lille smule smæk af det der Siren Head der. Men det skulle være, forestil jer en giraf. Ej, jeg ved ikke engang, hvad jeg skal sige. Den er lidt creepy. Den er faktisk en lille smule creepy. Vi laver lidt svær en hakke, og så tror jeg faktisk, det er okay. Vi laver faktisk også lige en økse. Sådan der, og der skal vi bare lave en skål. Så har vi det hele. Så kommer vi nok ikke til at mangle noget. Sådan der, okay. Men det er nemlig sådan, at ude i naturen her, der kan vi være heldige at finde sådan nogle engen. Eller vi kan finde sådan nogle tårne, som spawner på engen. Og jeg ved, at der skulle være en eng herover et sted. Så hvis vi prøver at løbe herover, så kan det være, at vi kan heldige, og så vi kan finde sådan et tårn der. Det er sådan nogle, der er lavet ud af wood, og de stikker sådan rimelig højt op, så vi burde kunne se dem på lang afstand, hvis det er. Jeg ved ikke, hvis vi lige går i F5, så kan vi måske prøve at spotte det. Nej, jeg synes ikke, jeg kan se noget. Men det er fordi, det er nemlig i de her tårn her, der kan man være heldig at finde en riffel. Man kan simpelthen få en gun i Minecraft. En riffel. Det er altså ikke for sjov, folkens. Der kan man altså komme til at skyde det her Siren Head der, for det er rimelig stærkt, når man kommer tæt på det. Men det er jo ikke nogen problemer, hvis vi dræber det på lang afstand. Så det tænker jeg... Oj, hallo Isa. Der er tre. Der er tre i det her. What? Okay, det er mega godt. Det er mega godt, det her. Damn, det er et sindssygt godt sted der. Vi spiser lige en bøf. Abs. Okay, der er den her. Vi får en hunting rifle, og vi får nogle cobwebs. Og vent, er det meningen, man skal have en trap? Er det det? Okay, prøv at vente. Skal man lade den her? Det ved jeg faktisk ikke. Det er et godt spørgsmål. Nå, men vi skal næsten lige over hente nogle flere rifler her. Jeg ved ikke, om der var tre skud i hver kiste. Fordi det kunne være, at vi bare skulle nøjes med kun til skuddene, så vi kan løbe rundt og skyde en masse skud på den her Siren Head der. Men hvis vi også får cobwebs, så kunne vi eventuelt prøve at trap den et sted. Det kunne være... Jeg ved ikke... Oj, der kom en mega creepy lyd der. Jeg ved ikke, om I hørte den. Det skal nok blive creepy der. Okay, men vi tager en rifle mere. The only other weapon that can kill the Siren Head. Okay, vent. Så vi kan faktisk ikke dræbe med hånden. Okay, ved du, så skal vi nok lade være med at prøve at dræbe med hånden. Det vil nok... fail rimelig hårdt, fordi at, ja, hvis der står her, at man kun kan bruge en riffel til at dræbe den med, så er det nok den, vi skal bruge. Så ved du, vi snupper bare lige nogle skud her. Og endnu en riffel. Yes, sir. Vi har 9 skud. Det er faktisk rimelig mange skud. Lad os have den dernede, så kan vi sådan holde lidt øje med den. Kan vi se flere tårn? Ellers så kan vi skulle gå ned og mine. Jeg skal se, kan vi spotte nogen ude i horisonten her? Hvad er min render distance på? Den er på 16, ved du. Så er der sikkert rigtig langt hen til det næste. Vi snupper lidt kul her. Og så kan det være, at vi skal finde iron. Fordi at den her Siren der, Siren Head der, altså det skader rimelig meget. Men hvis vi kunne overleve sådan 2-3 slag fra den, og så sådan løbe væk, og så skyde den også på afstand. Ej, creeper, gå nu væk. Creeper, smut med dig. Prøv, der er ikke nogen, der gider lege med dig. Nej, dø. Sådan der. Dumme creeper. Lad os se, vi får lidt iron her. Og så skal vi lige bare have sat det over. Jeg ved ikke. Der går nok lige lidt endnu, inden det bliver nat, så jeg tror, det passer meget fint med, at vi får noget iron nu og får det smeltet. Fordi det her, hvad kan man sige, det her Siren Head her, det man ved godt, når det er spawnet, fordi det siger nogle rimelig creepy lyde. Det siger som sådan en sirene, jeg ved ikke. Det er lidt ligesom, når Danmark her en gang om året, hvor de tester,
Og med, hvad kan man sige, de der alarmlyde der, de virker stadig. Så kommer der også sådan en sådan tudelyd sådan i hele Danmark, hvor den sådan, wow. Ej, jeg er lidt dårlig til at lyde som en siren head. Men jeg tror, I ved det. Det er ligesom dengang, da Danmark blev invaderet af Tyskland, eller af tyskerne. Hvor der også kom sådan en advarsel med, at, åh nej, det ser sgu ikke så godt ud for danskerne. Nej, ved du, vi laver en ovn her. En ovn, og vi smækker noget kul ned i den, og noget jern. Lad os se, vi har 14 styk. Så kan vi lave... vi kan ikke engang lave en cheerspater på bukser. Eller kan vi se, er der noget iron her oppe i overfladen? Hold vent. Vi har været oppe i de der to der, ikke? Var det den der, derovre vi kom fra? Det tror jeg, det var. Okay, hvad der, kan vi finde en anden, hvad kan man sige, grotte heroppe i overfladen? Der er noget her. Er der noget af jern der måske? Er der det? Er der det? De ser ikke sådan noget. Oh man. Men faktisk, vent, den har vi det lige været i. Men hvad der, hvis I kunne tænke jer selv at prøve at spille den her Siren Head mod her, så vil der være et downloadlink til ned i beskrivelsen. Så skal I kræve dog lige, at I har Minecraft Forge. Men det er ikke så svært, det kan man bare lige søge på YouTube med, hvordan man downloader det. Det begynder at blive nat nu, og jeg hørte lige et skelet ned under jorden. Oh no, ved du, det er ikke for godt det her. Jeg tror, vi skal til at forberede os på at møde et Siren Head. Sådan der, vi fik lidt jern. Jeg tænker, vi skal gå efter for en masse armor. En masse armor. Eventuelt gå op i en af de der tårne der, og prøve at skyde den derfra. Creeper! Nej, skud med dig. Der er altså stadig ikke nogen, der gider at være gode venner med dig. Nej. Så, dø. Nej. Der failede jeg lige lidt. Det rungede også godt nok. Okay, vi starter ud med at lave en iron chestplate. Den giver rimelig meget armor. Og ja, by the way, I kan se min text bag. Der er der kommet sådan en fin lille XP-bar der. Eller den ser sådan regnbueagtig ud. Og det er simpelthen noget, jeg har tilføjet til min festaben text pack herinde. Og ja, jeg arbejder lidt på den, og prøver også, om jeg kan få tilføjet nogle flere ting til den. Så hvis I synes, det er cool nok, at den har sådan hvad kan man sige, en regnbue-XP-bar, så kan I da eventuelt lige smide en kommentar med det, hvad I synes om det. Folkens, der er altså helt stille. Helt stille. Jeg kan ikke høre det eneste Siren Head der. Det er endnu mere creepy, at man ikke kan høre dem på lang afstand. Ved du, vi snupper vores ovn, og vi har 6 stykker jern. Ved du, hvad giver vi egentlig? Jeg tror, vi laver boots, og så laver vi et iron sword. Sådan der, det er nok det, vi kan bruge det bedst på. Væk med det der. Og så snupper vi vores crafting table. Whoopski. Og vi har vores rifle klar her, og vi har 9 skud. Vi har 9 skud. Det kan være, vi skulle prøve at gå den her vej her. Og så om vi kunne spot et Siren Head. Der må være et eller andet sted herude. Et eller andet sted herude på mappet, der gemmer de sig. Fønt! Kan I se det ude i horisonten? Jeg tror, det er et Siren Head. Jeg har godt nok ikke lige op til fejl på, så jeg kan ikke zoome. Men jeg tror, der er en derude. Det... Ja, det er i hvert fald ikke en normal mob der. Det er ikke en enderman eller noget. Ojojoj. Den siger ikke noget. Det kan være, vi skal lidt tættere på, så. Hvad så, Siren Head? Hvad så, mister? Den ser godt nok mærkelig ud. Der er sådan en kæmpe mund. Jeg ved ikke, om den... nej, den har set os! Den har i hvert fald set os. Nu larmer den også. Den har set os. Den er godt nok sur. Vi kaster et æg på den. Okay. Lad os se her. Vi skyder nu. Bum, vi ramte den. Ramte den pletskud. Okay, jeg ved ikke, om vi skal prøve at ramme den i hovedet. Ramme den i hovedet. Skyde den i maven. Dum Siren Head. Okay, ved du, vi prøver lige. Vi har brugt 4 skud på den nu. Kan vi slå den der? Nej, det vores skud er slag, bliver slet ikke. Nej, jeg kunne slet ikke slå den. What? Ej, hvor sindssygt. Okay. Den larmer. Larmer sindssygt meget. Nej, zombie går væk. Det her skud, det skal dræbe den. Ja, vi fik den. Det passede præcist. Siren Mouth. Ej, hvor sindssygt. Hvad kan vi gøre noget med den her? Og vi fik dens mund. Ej, hvor scary. Lad os se her. Vi dræbte rent faktisk Siren. Det virkede. Oh my god, man. Og det virkede ikke for, hvad hedder det, Spider-Man. Og det virkede ikke for MC Kidbro. Damn. Jeg føler mig super heldig. Ej, gå væk, din dumme edderkop. Gå væk med dig. Jeg skal se her. Kan vi tage den her på hovedet eller noget? Kan vi noget? Nej, jeg tror, er det sådan en trofæ, eller hvad er det? Vi har dens mund. Jeg ved ikke, kan man crafte den om til noget? Nej. Kan vi placere nogen på det her stykke sten her? Det kan vi heller ikke. Nej, okay, så vi har simpelthen bare et item. Vent, jeg kan se, at der er nogle flere af de der tårne derude, mand. Damn! Okay, der er 3 tårne her. Okay, så de spawner måske sådan lidt i grupper, de her tårne, hvor man kan finde sådan 3 på et sted. Og så kan man finde skud nok til at kunne nakke sådan en siren her. Jeg har lige lavet det til dag, så vi ikke støder ind i flere Siren Heads her. Fordi jeg vil gerne sige tusind tak, hvis I er med på den her video. Hvis I kunne tænke at se nogle flere videoer
hvor vi prøver at spille nogle forskellige modpacks, hvor der er sådan nogle spændende monster, ligesom Siren Head her. Det skal bare med under videoen, smid et like, og så skrive en kommentar med det. Og folkens, husk, der vil være downloadet link i beskrivelsen, hvis I selv kunne tænke jer at prøve at kæmpe imod den. Og ellers må I bare have det mega godt, til vi ses i næste video. Vi ses, folkens. Hej!